Der er nummer 9, det er Erwin Gottschalk fra Bollerslev. I Opel Corsa. Venstre forhjul, det piger den gale vej. Og prøv at kan slikre det hele hjem. Og der er godt gang i det, ikke? Og der bliver til at kende det. Der var lige ved at få til egen sanktivstart. Og Peter B. Madsen, han kører i den klasse, der er standardvognsklassen, altså gruppe N. Og vi har fået
Lasse Bo.